Hvad er egentlig kærlighed? Den tanke har jeg tit. Mange tror, kærlighed er altid stor, larmende, som i film, men ægte kærlighed kan være stille, hverdagsagtig og somme tider krævende. Ja, jeg synes kærlighed er mindre en følelse og mere en række valg. Når jeg ringer til venner, selvom jeg er træt, vælger jeg kærlighed. Det samme gælder, når jeg virkelig lytter til min kæreste, og ikke bare nikker. Jeg er enig. For mig ses kærlighed i små øjeblikke, for eksempel en morgenkaffe fra partneren. Eller et varmt ord, når dagen har været svær. Præcis. Mange jagter den perfekte følelse og mister de ægte chancer. Ja, det kender jeg. Da jeg flyttede til København, ventede jeg på et stort fyrværkeri af kærlighed. Men forholdet, som blev, voksede langsomt, dag for dag. Måske har vores lyttere lignende historier. Skriv gerne til os om dem. Jeg tror, kærlighed viser os meget om os selv. Ja, når jeg elsker nogen, ser jeg tydeligere mine grænser og min frygt. Og vi lærer at være tålmodige, eller modige, eller ærlige. Det gør kærlighed kompleks, men også spændende. Mikkel, vil du sige, at kærligheden ændrer sig med alderen? Helt sikkert. Som 20-årig var jeg meget romantisk og troede, kærlighed løser alt. I dag søger jeg mere ro, respekt og samarbejde. Det lyder modent. Jeg oplever noget lignende lige nu. Måske mærker vi kærlighedens forandring, fordi vi selv forandrer os. Ja, kærlighed er som et spejl. Smukt sagt. Tak. Mange film viser kun kærlighedens start, sommerfuglene, ikke hverdagen. Man ser sjældent scener, hvor par gør rent eller betaler regninger. Men netop der beviser kærlighed sig. Helt enig. Jeg husker en forkølelse. Jeg lå fladt, og min kæreste lavede suppe. Et smukt billede. Det føltes stille, men jeg vidste, det var ægte omsorg. Kærlighed behøver ikke råbe, den må også hviske. Alligevel findes der også ilt og lidenskab. Ja, og begge kan leve side om side. Vores lyttere spørger måske, hvordan de genkender ægte kærlighed. Godt spørgsmål. For mig er et tegn, at jeg kan være mig selv uden maske. Jeg tilføjer, man føler sig tryg, selv når man skændes. Ja, konflikter hører med. Det vigtige er, at respekten består. Ellers så bliver kærlighed hurtigt til magt eller frygt. Det ønsker vi ikke. Nej. En anden myte. Kærlighed betyder ikke at tænke ens hele tiden. Forskellige meninger kan endda styrke kærligheden. Fordi man lærer at lytte. Og at finde kompromiser. Netop. Måske hjælper en lille øvelse. Hver lytter kan ringe til en og spørge, hvordan har du det? Meget fint. Sådan begynder kærlighed tit. Jeg er nysgerrig, om lytterne prøver det. Nu synes jeg, vi har lagt et godt fundament. Enig? Lad os snart hoppe til næste historie. Personlige oplevelser. Velkommen til kapitel 2. Vores personlige oplevelser med kærlighed. Jeg er lidt nervøs, for min historie er meget privat. Det forstår jeg. Men netop sådanne åbne øjeblikke gør vores podcast værdifuld. Godt, så begynder jeg. For nogle år siden var jeg i et forhold, som ofte forvirrede mig. Hvordan det? Vi var meget forskellige. Han var højlydt, spontan, altid ude. Jeg var roligere og havde brug for struktur. Det lyder hårdt. Ja, det var både hårdt og smukt. Jeg grinede meget, men tvivlede også meget. Fortæl videre. En aften skændtes vi voldsomt. Jeg troede, det var slut. Jeg pakkede allerede min taske. Nej. Han så, hvor alvorligt det var. Pludselig satte han sig stille ved siden af mig. Så tog han min hånd og sagde kun 3 ord. Jeg ser dig. Det er stærkt. I det øjeblik forstod jeg, at kærlighed er mere end at få ret eller vinde. Kærlighed betyder at se den anden virkelig. Hvad skete der så? Vi havde en lang, ærlig samtale. Vi talte om frygt, drømme, grænser. Bagefter følte jeg mig let, næsten nyfødt. Og I blev sammen? Nej, nogle måneder senere gik vi alligevel fra hinanden. Men bruddet var roligt, respektfuldt. Vi vidste, vi begge havde lært.
Hvad lærte du præcist? Jeg lærte, at kærlighed nogle gange giver slip i stedet for at holde fast, og at ærlighed er vigtigere end harmoni for enhver pris. Det er en værdifuld lektie. Tak. Nu vil jeg gerne høre din oplevelse. Gerne. Min historie er rigtig lidt anderledes, men også forvirrende. Jeg er spændt. For 3 år siden mødte jeg Anna, en studiekammerat fra mit aftenkursus. Okay. Vi forstod hinanden straks. Meget latter, mange kaffepauser. Alt føltes let. Lyder dejligt. En dag fortalte hun, at hun snart skulle et år til Spanien. Studier. Afstand. Præcis. Jeg tænkte, det klarer vi aldrig. Men jeg ville prøve. Og? Vi skrev dagligt. Videoopkald, små billeder fra hverdagen. I starten gik det super. Jeg fornemmer et men. Efter 4 måneder kom en nedtur. Tidsforskel, stress. Jeg følte mig alene, hun også. Det lyder hårdt. En aften sagde jeg spontant. Jeg kommer forbi, kun for en weekend. Wow, modigt. Jeg købte billetten, landede i Barcelona, fandt hendes gade. Mit hjerte bankede vildt. Det kan jeg forestille mig. Da hun åbnede døren, stod vi stille. Så krammede vi længe uden ord. Gåsehud. Vi gik til havet, sad på stenene, så på bølgerne. Der om natten forstod vi noget vigtigt. Nemlig. Kærlighed har brug for nærhed, ja, men endnu mere for tillid. Vi lovede at tale mere åbent, når det blev svært. Hjælp det. Ja. Året gik. Hun kom hjem, og vi er stadig sammen. Det glæder mig. Tak. Rejsen var dyr og spontan, men den blev et vendepunkt. Nogle gange viser kærlighed sig i modige handlinger. Præcis. Og i stille øjeblikke som hos dig med 3 ord. Vores historier er forskellige, men begge viser sårbarhed. Ja. Kærlighed kræver åbenhed, ellers bliver den flad. Måske føler nogle lyttere sig genkendt nu. Det håber jeg. Skriv gerne jeres øjeblikke, der ændrede alt. Noget interesserer mig. Tvivlede du dengang, før du købte billetten? Ja, meget. Jeg tænkte, det kunne blive pinligt. Men frygten var mindre end ønsket om at redde det. Det er smukt. Og skulle du dengang være gået eller blevet? Godt spørgsmål. Jeg tror, jeg måtte blive for at forstå, hvornår det er rigtigt at gå. Lyder paradoksalt, men forståeligt. Kærlighed er ofte paradoksal. Måske er det netop det, der gør den spændende. Helt sikkert. Jeg mærker sådan, hvordan jeg bliver rolig, når jeg taler om det. Ja, jeg har det samme. At fortælle renser hjertet. Og forbinder os, også med vores lyttere. Jeg synes, vi har givet 2 gode eksempler på, hvordan kærlighed kan være både smuk og svær. Perfekt. Skal vi gå videre til næste del? Meget gerne. De forskellige former for kærlighed. Kapitel 3 starter. Vi taler nu om kærlighedens forskellige former. Ja, kærlighed er ikke kun romantik. Den har mange ansigter. Lad os starte med romantisk kærlighed. Det kender de fleste først. Romantisk kærlighed viser nærhed og tillid, men den er ikke alt. Netop. Derefter kommer ofte venskabskærlighed. Den er roligere, men meget stærk. Venner holder os, når hjertet er tungt. De fejrer også vores sejre. Så er der kærlighed i familien. Mor, far, søskende, bedsteforældre. Familiekærlighed føles tit selvfølgelig, men den kræver pleje. Nogle gange bliver den først vigtig, når vi flytter langt væk. Ja, det oplevede jeg, da jeg flyttede til Aarhus i 2010. Rigtigt. Og så findes kærligheden til os selv. Selvkærlighed er tit svær. Vi er vores hårdeste dommere. Jeg øver selvkærlighed ved at give mig pauser. Jeg skriver hver aften 3 ting, jeg gjorde dig godt. God metode. Måske hjælper det også vores lyttere. Skriv til os, hvis I vil prøve det. Der er også kærlighed til naturen eller til livet selv. Ja, når jeg går i skoven, føler jeg dyb ro. Det er næsten spirituelt. Nogle kalder det taknemmelighed. Taknemmelighed og kærlighed hænger tæt sammen. Begge åbner hjertet.
Lad os gå dybere. Hvor adskiller formerne sig præcist? Romantisk kærlighed søger sammensmeltning. Venskab søger balance. Selvkærlighed søger indre ro. Familiekærlighed giver rødder. Naturkærlighed giver vidde. Det er forskellige gaver. Trods forskelle behøver alle respekt, tid og pleje. Netop. Uden pleje tør jeg enhver kærlighed ud. Jeg husker min bedste veninde. Vi skrev længe ikke. Hvad skete så? Efter måneder ringede jeg. Vi lå straks, men mærkede afstand. I måtte vande venskabet som en plante. Præcis. Nu mødes vi igen regelmæssigt. Forbindelsen vokser. Det viser kærlighed af arbejde, uanset typen. Men det er smukt arbejde, ikke? Ja, meget givende. Hvordan plejer du din familiekærlighed, Mikkel? Jeg ringer til min mor hver søndag. Det er vores ritual. Ritualer giver tryghed. Også i forhold. Nogle gange sender jeg hende et foto af min morgenmad. Små ting tæller. Jeg sender min søster korte talebeskeder med jokes. Humor er også en form for kærlighed. Sandt. Latter forbinder med det samme. Hvad med kærligheden til egen krop? Vigtig. Mange kæmper med spejlbilledet. Jeg laver yoga. Det hjælper. Jeg svømmer. Vandet beroliger og styrker mig. Vores lyttere kan lave en lille opgave. Sig noget pænt til dig selv i dag. Ja, højt eller stille, lige meget. Skriv bagefter ned, hvordan du føler. Venskabskærlighed kan også trænes. For eksempel ved at lytte. Læg mobilen væk og vær fuldt til stede. God idé. Så mærker venner, at de er vigtige. Familiekærlighed kan være svær, fordi meget historie følger med. Ja, gamle konflikter forstyrker ofte. Men samtale kan hele. Nogle gange hjælper et brev, når ord er tunge. Jeg skrev engang et brev til min far. Vi græd begge. Det lyder rørende og modigt. Siden da taler vi mere åbent. Kærlighed voksede igen. Ser du, hver form for kærlighed kræver åbenhed. Og tålmodighed. Meget tålmodighed. Hvilken form er sværest for dig? Selvkærlighed. Helt ærligt. Jeg er ofte kritisk mod mig selv. Mig også, men vi arbejder på det, ikke? Jo. Skridt for skridt. Måske deler lytterne deres tips til selvkærlighed. Meget gerne. Det kan hjælpe alle. Lad os gå til kærligheden til livet. Hvad betyder den for dig? For mig er det nysgerrighed. At værdsætte hver oplevelse. Jeg ser kærlighed til livet i solopgange og musik. Smukt. Sådanne øjeblikke nærer sjælen. Skal vi kort opsummere? Gerne. Vi har talt om romantisk, venskabelig, familiær, selv- og livskærlighed. Alle former kræver pleje, respekt, tid, humor og mod. Hver giver en egen gave. Og sammen gør de livet rigt. Jeg håber, vores lyttere ser deres egen kærlighedspalet. Skriv til os, hvilken form har brug for jeres opmærksomhed i dag. Så det var et dybt afsnit. Føler du dig okay? Ja, jeg føler mig varm og inspireret. Perfekt. Så går vi straks videre til næste emne. Det glæder jeg mig til. Hvorfor kærlighed kan være svær. Kapitel 4. Hvorfor kærlighed nogle gange er svær. Et vigtigt emne, for mange tror, kærlighed bør være let. Ja, når det bliver hårdt, tror nogle, noget er galt. Men vanskelighed er ofte normal. Forventninger spiller en stor rolle. Vi bygger idealer i hovedet. Film, sang, reklamer viser perfekte par. Så møder virkeligheden fantasien. Det støder sammen. Præcis. Jeg mærkede det i mit første forhold. Jeg forventede konstant harmoni. Og hvad skete der? Vi skændte som småting. Jeg troede straks, det var slut. Jeg kender det. Min trang til perfektion gjorde mig blind for ægte nærhed. En anden grund er frygt. Mange er bange for at blive såret. Man beskytter hjertet og bygger mure. Men mure holder også kærlighed ude. Rigtigt. Åbenhed gør sårbar, men også forbundet. Fortiden blander sig. Gamle sår taler højt. Ja,
Den, der blev snydt, ser fare overalt. Det kræver mod at give ny tillid. Selvværd spiller også ind. Hvis man ikke kan lide sig selv, søger man konstant bekræftelse. Det kan presse partneren. En ond cirkel opstår. Usikkerhed skaber kontrol. Kontrol ødelægger tillid. Puha, komplekst. Helt sikkert. Men at tale hjælper. Kommunikation er nøgle. Lyder simpelt, men er svært. Ofte taler vi i stress, ikke i ro. Eller vi sender bebrejdelse i stedet for ønsker. Et eksempel. I stedet for at sige, du lytter aldrig. Sig, jeg føler mig ikke hørt. Det skaber mindre angreb og mere forståelse. Konflikter kan endda uddybe kærlighed, hvis man er fair. Fair betyder ingen gamle fejl som våben. Og lad den anden tale færdig. Lyder let, men er stadig svært for mig. For mig også. Vi lærer begge. Nogle problemer kommer udefra, for eksempel stress på arbejde. Eller pengeproblemer. Kærlighed lever ikke i vakuum. Rigtigt. God planlægning kan mindske pres. Men pauser hjælper også. Slap af sammen, gå tur, træk vejret. Jeg foreslår nogle gange en teknikfri dag uden mobil. God idé. Så taler man virkelig. Tavshed er farlig. Stilhed fyldes hurtigt med antagelser. Og antagelser er ofte forkerte. Præcis. Derfor spørg, gæt ikke. En sætning som, har jeg forstået dig rigtigt, gør underværker. At sætte grænser hører også med. Ja, uden grænser mister vi os selv. Jeg sagde tydeligt til min kæreste, at jeg har brug for en aften alene hver uge. Hvordan reagerede hun? Først overrasket, så lettet. Hun havde også brug for det. Grænser beskytter begge, ikke kun én. Nogle gange fejler kærlighed på grund af manglende selvindsigt. Forklar det. Tak. Hvis jeg ikke kender mine behov, kan jeg ikke dele dem. Så føler partneren, at han skal gætte hele tiden. Præcis. En dagbog kan give klarhed. Eller samtaler med venner for at se mønstre. Et andet punkt. Tid. Kærlighed udvikler sig langsomt. Men vi lever i en straks kultur. Tålmodighed fejres sjældent, selvom den er nødvendig. Jeg sammenligner gerne kærlighed med et træ. Først rødder, så grene, så frugt. Flot billede. Tak. Nogen giver op, før rødderne er stærke. Ja, fordi de første storme kommer, og træet vakler. Det kræver tillid til processen. Og pleje som vand og lys. Lys kan være en fælles hobby. Eller humor. Latter opløser spænding. Jeg griner gerne af mig selv. Det fjerner pres. Meget sundt. Vi bør også tale om kulturelle forskelle. Gerne. Forskellige traditioner kan skabe konflikter. For eksempel, hvem besøger hvem i højtiderne. Eller madvaner, religiøse ritualer. Respekt og nysgerrighed hjælper mere end dom. Jeg spørger tit, kan du forklare, hvorfor det er vigtigt? Godt spørgsmål. Så lærer man i stedet for at skændes. Opsummeret, kærlighed er svær på grund af forventninger, frygt, fortid, kommunikation, stress og kultur. Men netop disse vanskeligheder giver kærlighed dybde. Uden friktion intet sker, siger man. Sandt. Måske tænker vores lyttere nu på egne forhindringer. Vi opfordrer jer til at skrive en forhindring ned og planlægge et lille næste skridt. Et skridt er nok. Derefter se videre. Så vokser mod. Mikkel, føler du dig forstået? Ja, din lytning gør emnet lettere. Jeg har det lige så. At tale fjerner tyngde. Godt. Jeg tror, vi har belyst hovedårsagerne. Ja, lad os gå til næste kapitel, hvis du er klar. Jeg er klar. Hvad kærlighed kræver. Kapitel 5 begynder. Vi spørger, hvad kræver kærlighed egentlig? Kærlighed lyder romantisk, men den er også arbejde og pligt. Arbejde lyder hårdt, men arbejde kan give glæde. Præcis. Lad os starte med tålmodighed. Uden tålmodighed vokser intet. Jeg husker første gang, jeg lavede mad med min kæreste. Fortæl. Jeg ville prøve at slå en ny opskrift. Alt tog meget længere end planlagt. Det kender jeg.
Hun forblev rolig, hjalp, skar grøntsager og tændte musik. Det lyder som ægte tålmodighed. Til sidst var maden middelmådig, men vi grinede meget. Og forholdet fik et plus. Ja, tålmodighed gav os nærhed. Næste punkt, opmærksomhed. Kærlighed lever af små iagttagelser. For eksempel, Min kæreste trækker skuldrene op hver morgen, når han er stresset. interessant. Hvad gør du så? Jeg lægger kort en hånd på hans ryg, uden ord. Fin gestus. Opmærksomhed er at se uden at dømme. Rigtigt. Så føler den anden sig set. Hvad med at lytte? Uden det ingen kærlighed. Ja. Aktiv lytning er øjenkontakt, spørgsmål, ikke svar straks. Mange planlægger svaret, mens den anden taler. Det gør jeg også nogle gange. Jeg øver en regel. Først trække vejret, så tale. God regel. At trække vejret giver plads. Kærlighed kræver også nærvær. Kroppeligt og mentalt. Mobil væk, tv slukket, ægte samvær. Vi har en aften om ugen uden skærme. Hvad laver I så? Laver mad, spiller, taler. Nogle gange er vi stille sammen. Tavshed kan være meget intim. Ja, når stillhed ikke er pinlig, føler man sig forbundet. Kærlighed kræver også mod til svære emner. For eksempel penge, fremtid, helbred. Jeg skubbede længe økonomi væk. Det gav stress. Hvordan løste du det? Jeg sagde bare, jeg er bange for denne regning. Kan vi planlægge? Og Han lyttede. Vi lavede et budget. Det lettede. mod blev belønnet. Kærlighed kræver også pålidelighed. Man skal dukke op, når man lover. At komme til tiden er en form for respekt. Ja, små løfter holdt styrker tillid. Jeg siger altid, ord er frø, handlinger er vand. Flot billede. Kærlighed kræver også tilgivelse. Svært emne. Mange holder længe fast i vrede. Vrede spiser energi, som kærlighed kunne bruge. Hvordan lærer du at tilgive? Jeg skriver et brev, som jeg ikke sender. Så brænder jeg det. Ritualer hjælper med at give slip. Netop. Derefter trækker jeg vejret dybere. Kærlighed kræver også at fejre forskelle, ikke bekæmpe dem. Min kæreste elsker jazz, jeg kan lide rock. Vi skifter musik. Så opdager man nyt og føler respekt. Et andet punkt. Støtte i vækst. Hvad mener du præcist? Jeg motiverer hende, når hun øver tysk. Hun motiverer mig til at løbe. Altså vokse sammen, ikke bremse. Ja, kærlighed er et teamprojekt. Det kræver også at fejre succeser. Vi har et lille danseritual, når en når et mål. Dans forbinder krop og glæde. Kærlighed kræver klarhed om grænser, det nævnte vi. Ja, men grænser er ikke mure, men døre med klokke. Flot sagt. Tak. Kærlighed kræver også humor. Uden latter bliver alt tungt. Jeg hænger sjove sedler på køleskabet. Små insiders. Insiders styrker vi følelsen. Præcis. Til sidst kræver kærlighed tid. Kvalitet før kvantitet. En kort, ægte samtale kan være mere værd end en lang, tom aften. Rigtigt. Vælg tid bevidst, ikke bare parallel. Skal vi lave en liste til lytterne? God idé. Kærlighed kræver tålmodighed, opmærksomhed, lytning, nærvær, mod, pålidelighed, tilgivelse, respekt for forskelle, støtte, humor, tid. Lang, men mulig, skridt for skridt. Vores lyttere kan vælge et punkt i dag og øve. Hvilket vælger du i dag? Jeg vælger tilgivelse. Jeg ringer til en gammel veninde. Jeg vælger humor. Jeg skriver en vittighed på mit whiteboard. Perfekt. Mikkel, noget at tilføje. Bare dette. Kærlighed kræver også selvomsorg. Ellers brænder man ud. Sandt. Den, som nærer sig selv, kan give bedre. Godt sagt. Så er kapitlet rundet af. Ja, skal vi videre til næste stop? Jeg er klar. Hvordan kærlighed ændrer os. Kapitel 6 er her. Vi spørger i dag. Hvordan ændrer kærlighed os? Et stort emne. Forandring lyder nogle gange skræmmende, men er ofte smuk. Helt rigtigt.
Jeg har lagt mærke til, at kærlighed har gjort mig mere tålmodig. Vil du uddybe det? Før ville jeg altid alt med det samme. I forholdet lærte jeg at vente, for eksempel når vi laver mad sammen. Jeg vil gå i gang, hun vil først læse opskriften. Jeg øver roen. Nu mærker jeg tålmodigheden i trafikken og på borgerservice. Det lyder som en dyb forandring. Hos mig har kærlighed mindsket min angst for nærhed. Som ung var jeg bange for, at nogen så mine svagheder og afviste mig. En lang venskab viste, at åbenhed giver accept, ikke afvisning. I dag beder jeg hurtigere om hjælp. Stærkt. Jeg tror, kærlighed viser muligheder, vi ikke ser alene. En dag sagde min kæreste, at hun beundrer min kreativitet. Jeg havde aldrig set mig selv som kreativ. Hendes blik åbnede en ny dør. Jeg begyndte at tegne, først hemmeligt, så modigt. Nu hænger en af mine skitser over sofaen. Wow, det er et smukt eksempel. Kærlighed styrker også selvtillid. Jeg oplevede det, da jeg lærte tysk. Min kæreste roste hvert lille fremskridt. Hans glæde gjorde mig mere modig til at lave fejl. Uden hans støtte havde jeg måske givet op. Kærlighed kan også være hård og alligevel god. Mit første forhold endte smertefuldt. Smerten viste min afhængighed af bekræftelse. Jeg lærte at mærke min egen værdi. I dag er jeg friere i forhold, fordi jeg ikke forventer alt af den anden. Ja, kærlighed spejler os. Nogle gange kan vi ikke lide spejlbilledet, men det hjælper os at vokse. Et eksempel. Jeg reagerede ofte defensivt, når nogen gav kritik. Min partner sagde roligt, at han så ikke blev hørt. Først blev jeg såret, derefter taknemmelig. Siden da ser jeg kritik som en chance. Det minder mig om en snak med en ven. Han sagde, kærlighed gør et jeg og et du til et vi, men kun hvis begge jeger forbliver sunde. Den balance lærer vi hele tiden. Smukt formuleret. Et vi uden to stærke jæger er ustabilt. Kærlighed inviterer os derfor til at vokse individuelt, så viet står fast. Præcis. Forandring viser sig også i hverdagen. Før var jeg rodet. Ved at bo sammen lærte jeg orden. Ikke fordi jeg skulle, men fordi min kærestes velvære betyder noget. Nu nyder jeg selv det ryddelige skrivebord. Jeg kender det. Kærlighed kan flytte værdier. Jeg var karrieremenneske. Alt drejede sig om arbejde. Gennem relationer så jeg, hvor værdifuld fritid er. I dag planlægger jeg bevidst fridage for at dele tid med mennesker. Nogle gange ser vi først ændringen sent. I går ringede jeg til en gammel ven. Han sagde, jeg lyder roligere end før. Jeg tror, freden kommer fra den indre ro, kærlighed giver. Smukt. Kærlighed styrker også mod. Jeg bestilte sidste år en solorejse, fordi min partner sagde, han stoler på mig og glæder sig på mine vegne. Før turde jeg ikke rejse alene. Turen viste mig nye sider af mig. Kærlighed kan sprænge grænser. For eksempel at lære sprog for partnerens familie. Du oplevede det jo ikke? Jo, hans familie taler spansk. Jeg lærte grundord for at hilse dem. Øjeblikket, hvor jeg takkede på spansk, var magisk. Jeg følte mig rigere, fordi kærlighed førte mig til en ny kultur. Jeg ser kærlighed er som en træner. Den kræver og støtter. God sammenligning. En træner ser potentiale og lader dig svede, men jubler også, når du bliver bedre. Vi bør også nævne, at kærlighed kan gøre os blødere. Før holdt jeg følelser tilbage. Nu græder jeg til film og skammer mig ikke. Jeg griner højere end før, fordi jeg er sikker på, at folk omkring mig kan lide mit grin. Frihed gennem kærlighed. Kærlighed viser også vores frygt. Men med en kærlig person ved siden af føles frygt mindre, fordi man kan dele den. Man siger, at dele frygt halverer den, og deler glæde fordobler den. Præcis. Vores lyttere kan tænke over, hvilken egenskab har kærlighed styrket eller blivet ændret hos jer? Måske mod, ro eller kreativitet. Skriv til os, vi er nysgerrige. Et sidste punkt.
Kærlighed ændrer også sig selv. Det, der i går var romantik, er i dag venskab og måske i morgen igen ild. Og vi ændrer os med. Ja, kærlighed er en rejse, ikke et mål. Man stiger på, men ved aldrig, hvilke landskaber der kommer. Det gør det spændende. Smukt sagt. Jeg tror, vi har vist, hvordan kærlighed former, udfordrer og beriger. Jeg føler mig inspireret. Og du? Meget. Lad os gå videre til næste kapitel. Kærlighedens hemmelighed. Velkommen til kapitel 7. I dag taler vi om kærlighedens hemmelighed. Ja, om den del, vi ikke kan forklare. Selvom vi analyserer meget, bliver der lidt magi tilbage. For eksempel den pludselige sidran, når man møder nogen. Eller et stille blik, der siger alt uden ord. Hvorfor sker det med denne person og ikke med 100 andre? Ingen anelse. Timing, kemi, tilfældighed. Måske det hele sammen. Men det føles større end logik. Jeg husker et øjeblik i toget. En ældre dame sad ved siden af mig. Vi kendte ikke hinanden. Pludselig lagde hun sin hånd på min, fordi toget rystede kraftigt. Et kort øjeblik, men jeg følte dyb varme. Smukt. Det var kærlighed i form af menneskelighed. Præcis. Jeg så hende aldrig igen, men følelsen blev. Nogen kalder det tilfældigt, andre skæbne. Hvad tror du? Jeg tror, livet giver os sådanne øjeblikke, så vi forbliver åbne. Åbne for det uventede. Ja, kærlighed kan også forsvinde uden klar grund. Det gør ondt, fordi vi søger svar. Men nogle gange er der ingen. Følelser ændrer sig stille. At lære at acceptere det er svært. Men nødvendigt for at kunne elske videre. Og Der findes også venskaber, der består uden mange møder. sandt. År med stilhed, så et opkald, og alt passer. Det er også en hemmelighed. Kærlighed vokser også i stilheden. En far retter stille sit barns dyne om natten. Ingen applaus, men stor betydning. Hvorfor rører sådanne gestus os så meget? Måske fordi de viser, at vi er vigtige uden at bevise det. Jeg har et lille ritual. Når jeg går gennem byen, smiler jeg til fremmede. Nogen smiler tilbage. For mig er det en mini-form for kærlighed. Det gør jeg også ved kassen i supermarkedet. Nogle gange ændrer et smil hele dagen. Og vi kender ikke engang personen. Ren hemmelighed. Kærlighed er altså ikke kun mellem partnere, men et net af små, usynlige tråde. Godt sagt. Disse tråde holder verden sammen. Tror du, vi skal forstå alt? Nej. En del af kærlighed skal bare mærkes. Som en sang, man ikke oversætter, men hører. Præcis. Hvis vi vil styre alt, dør magien. Så må vi lære at give slip og undre os. Ja, undre os som børn. Vores lyttere kan i dag finde et øjeblik af kærlighed uden at forklare det. Måske duften af regn, lyden af latter i parken. Eller dit eget hjerteslag, når du tænker på nogen. Skriv det ikke ned med det samme. Mærk det først. Del det så med også, hvis I har lyst. Fordelt undren vokser. Jeg kan lide dette kapitel. Det minder mig om, at ikke alt passer på lister. Mig også. Kærlighed er halv viden, halv mirakel. En smuk balance. Hermed lukker vi kapitlet om kærlighedens hemmelighed. Klar til næste etape? Det glæder jeg mig til. Afsluttende refleksion. Vi er næsten ved slutningen af vores rejse. Hvordan har du det lige nu, Sofie? Rolig og taknemmelig. Vi har set kærlighed fra mange vinkler. Jeg har det på samme måde. Jeg mærker, at kærlighed er en proces, ikke kun et øjeblik. Netop. Kærlighed opstår igen og igen gennem små handlinger og åbne hjerter. Vi har talt om glæde, smerte, arbejde og magi. Alt hører med. Måske er det bedste billede. Kærlighed ligner en have. Man sår, vander, venter, og pludselig blomstrer noget uventet. Smukt sagt. Hagen behøver både sol og regn. Begge skaber vækst.
Ja, og vi har lært, at forskelle ikke er fjender, men gødning. Det mærker jeg hver dag. Når min kæreste tænker anderledes, udvider det min horisont. For mig står klart, at kærlighed starter indeni. Uden selvkærlighed mangler jorden. Og tålmodighed er vandet, der binder det hele sammen. Vi kan altså sige, at kærlighed er øvelse, pleje, mod og forundring i ét. En fin pakke. Måske spørger lytterne nu, hvad næste skridt er. Jeg vil foreslå. Vælg i dag en lille handling, der viser kærlighed. Et opkald, et smil, et ærligt tak. Det lyder simpelt, men virker stærkt. Kærlighed vokser i detaljer. Og glem ikke at give jer selv lidt kærlighed. Helt sikkert. Tag en pause, en gåtur, et dybt åndedrag. Mikkel, jeg synes, vi har fundet et godt fælles udgangspunkt. Ja, kærlighed er levende bevægelig og for alle venner, hvis vi nærer den. Det må være et fint slutord for det indholdsmæssige afsnit. Enig. Skal jeg måske straks samle det hele? Opsummering og farvel. Okay, jeg samler vores rejse kort. Først spurgte vi jer, hvad kærlighed betyder. Vi så, at kærlighed ofte er stille og kræver valg. Så kom vores personlige historier, som viste sårbarhed og mod. Derefter talte vi om mange former for kærlighed. Romantik, venskab, familie, selvkærlighed og kærlighed til livet. Vi forklarede også, hvorfor kærlighed nogle gange er svær. Forventninger, frygt og gamle sår spiller ind. I 5. del sagde vi, hvad kærlighed kræver. Tålmodighed, opmærksomhed, lytning, mod, humor og tid. Kapitel 6 viste, hvordan kærlighed forandrer os. Den gør os mere tålmodige, modige og bløde. Kapitel 7 handlede om hemmeligheden. Kærlighed er delvis uforklarlig, og det er smukt. Kapitel 8 mindede os om, at kærlighed er en have, man sår, plejer og forundres over nye blomster. Den røde tråd er, kærlighed er både arbejde og mirakel. Tak, Mikkel. Din opsummering er klar og varm. Jeg tror, lytterne nu har et godt billede. Så når vi farvel, det var en fornøjelse at tale med dig. I lige måde. Hver episode med dig føles ærlig og let. Kære lyttere, tak fordi I blev med helt hertil. Ja, jeres tid er værdifuld, og vi sætter stor pris på den. Vi håber, I tager en lille idé med til hverdagen. Måske ringer I til nogen i dag, eller giver jer selv ro. Hvis I vil dele tanker, så skriv gerne til os. Vi læser alt og lærer os af jer. For mig var denne episode særlig. Emnet kærlighed berører alle. Jeg blev rørt over at tænke på de små gestus igen. Bliv åbne, modige og tålmodige. Og glem ikke at undre jer, når kærlighed banker stille på. Så siger vi farvel og på gensyn til næste episode. Farvel. Pas godt på jer selv.